Chris. Stefan Petersen. Bliver skærmet af, og der er straffespark til Stefan Petersen. Lukas Kastane vil godt straffespark. Er han virkelig det? Det. Jeg synes, jeg ser umiddeligt, han kan da ham, men er det virkelig til straffespark? Ja, det er det jo så. Prøv at se her. Ja, han kan godt dømme den her, men den fysik, der har været i kampen, taget i mente. Jeg siger, at han giver muligheden for at dømme det. Det overrasker mig, han dømmer. Det gør det. Det overrasker mig i høj, høj grad, han dømmer den. Det er jo ting som det der ikke bliver fløjtet for ude på banen, ikke? Og beder Kim Aabæk, der skal tage straffesparket fra AGF, om at justere bolden. Ja, det der, det er jo ikke min kollega. Kim, han løfter den bare. Altså, hvorfor gør dommeren til det der? Han kører den overhovedet ikke. Nej, han får lov at tage den alligevel. Kontroverser. Men Kim Aabæk timer med en ypperlig elegance. Kim Aabæk bringer AGF foran, og den fornemme udvane form fortsætter for det formstærke Aarhus-mandskab, der lige nu lægger sig i selen til en uhyre vigtig sejr med udbane i Horsens. Vi snakker om det inden. Han spiller med en ubekymrethed i det her forår, som klæder holdet fantastisk godt, jo. Josef Mensa har et godt venstreben til at tyre på mål. Det her bliver en leverance ind mod Kortegård. Aabæk væk. Nielsen med brystet. Lige ved at få det langt til rette for Bertelsen. Mathias Nielsen på ny. Kortegård, der er en stor mulighed. Bjerregaard sætter den fremragende. Og vi er taget. André Bjerregaard udligner for AC Horsens, der holder liv i håbet om en sejr og en stadig deltagelse i oprykningskampen. Og netop en standardsituation, ikke? Surprise, surprise. Det har været kampens karakter. Flot slået ind, som du siger. Kim Aabæk klarer det i første omgang. Clearing. Godt vundet her. Og meget tilfældigt faktisk. Vi bliver videre med hælen med en fantastisk bakke. Der. Den der aflevering yder. Ja. De gule klemmer på. Og 22-årige André Bjerregaard scorer for første gang siden i november. Et uhyre vigtigt mål, det andet i sæsonen. Og et